Rikke Møller Pedersen, det så helt vildt godt ud ved 100 meter. Prøv at forklare os, hvordan det her race det gik af. Åh, mus. Lykkelig. Jeg elsker Rikke så meget. Hun er så sød. Hun er så blad. Jeg elsker hende bare. Hov, hvad sker der? Hold nu op, Rikke. Jeg vil ikke ud at svømme. But you showed me the way. Now I call you mine.